Hallo YouTube! I dag har vi tænkt os at vise en bug. Vi har lidt forskelligt udvalg, men i dag viser vi altså en bug. Det er måske knap så godt, nu når der mangler lidt til buggen, men vi kan vel nøjes med en. Vi skal jo, som I sikkert kan gætte, bruge dem her dukker, som står rundt omkring i byen, til at hoppe ovenpå. Ikke for at misforstå mig, men vi skal simpelthen lave superhop ovenpå dem. Nu skal jeg lige sørge for, at vi ikke bliver dræbt til nogle zombier i starten her. Godt, de er væk. Nå, jeg skyder det hurtigt af for sjovt. Det er ikke noget, man høves. Det synes jeg bare er meget sjovt. Ej, det må jeg undskylde, jeg kommer forkert ind på den hver eneste gang. Ja, tror jeg. Ja, det virker. Se, nu er jeg simpelthen ovenpå den, og det er ikke fordi zombierne ikke kan skade mig, for det kan de, men jeg kan til gengæld også skade dem selv med knife her. Selvfølgelig kan jeg skade dem med almindelige håndpistoler. Men altså, der er 3 forskellige steder, du kan gøre det, og det er jo så herinde, herover, som jeg lige har gjort det, og ved bussen her, som der også normalt plejer at stå en. Hvis du ikke forstod det før, et superhop, det er, ja, hvad jeg kalder det, hvor du løber hurtigt og hopper simpelthen ved at trykke rundt. Jeg håber, at I får lidt ved det. Ja, I vil mere end en, håber jeg. Ved at udføre det, for jeg havde ret svært ved at lære det i starten. Nå, men så held og lykke, YouTube. Ses!